Hvorfor er jeg alene, gutter? Hvorfor er jeg alene? Mark, han er lige ved dig. Han er på mig, hold kæft. Is it fucking me? Mark. Gutter, hjælp! Mark, det er sød. Hjælp mig! Mark, jeg er lige her. Gutter, gå tilbage til bilen. Kom tilbage til bilen. Ikke nu, Joe. Gå tilbage til bilen. Kom tilbage til bilen lige nu. Gutter! I'm out of here. Are you serious? Nej! Nej, nej, please! Fuck, jeg kysser! Nej! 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 Hallo? Ja, hallo? Og kom og sidde. Hvad sker der? Det er lysblikket. Let's go! Dit fitness motionsprogram. Ja, så det du begynder med, ikke? Ja. Du kommer her, følg med mig. Ja. Du går en gang op ad trappe. En gang ned ad trappe. Flyt dig, flyt dig, flyt dig. Ned ad trappe, ikke? Ja. Så op ad de her trapper. Ja. Så går du ned igen. Flyt dig, flyt dig! Kom så, Kælling. Kom så, Kælling! Kom så! Ind med dig! Okay, Dan, put rønne på! Ej, det skal jeg se på! Det er så langt bort, Stan. Do you honestly think you're fucking funny? Seriously, you're a fucking ugly little cunt, mate, and if I ever see you, I'm gonna fucking slit your fucking face wide open, yeah? You're a fucking angry little fucking spat. Jeg smadrer dig i skolen, hvis du ikke går! Hun var lige foran mig. Hallo? Vældig. Oh my god! Løb!
Hvad nu? Der er problemer. Mit lys, det blinkede, hun kom tæt på. Hov, det er, kommer. I need a hero. I need to say this. Nej, Jan! Jan! Just a happiness to be your part. I keep my competence in my work. Fuck die! Fuck die! Did you get it? Fuck die! Fuck die! Forstår du hvad? Skal vi det pisse af? Forst... Fuck! Die! Hvad er det? Hvad er det? Løb! Nej, overhovedet ikke. Oh my god. Vil du, lad os gå ned i kælderen, da vi ikke får nogen boller der nu, kom. Løb! Okay, kunne jeg gå ned i kælderen? Jeg var den lille. Fuck, ja, det ved jeg ikke. Måske vi ikke sidder og har fucking en breakmarker. Skal du stå lige her? Det må han faktisk gerne, for du dør. Jeg må faktisk gerne. Men skal du krænke mig, mand, din fucking idiot? Fuck din store, kæmpe lortenæs, mand. Skal vi gå ned og finde dig? Ja. Daniel! Slip af skulderen! Fuck, hele af, mand!